Ja, men så går vi til dagsordenen. Og det første, jeg skal spørge om her, det er, om der er nogen, der har bemærket det dagsordenen, eller vi kan godkende den, som den ligger her. Vi ser det ud til, vi kan, så det har vi gjort. Og springer videre til punkt 2, som er ansøgning om kommunegaranti på 3,5 millioner kroner til Rofi-centret. Rofi-centret ansøger den 11. april om kommunegaranti til optagelse af lån på 3,5 millioner kroner til finansiering af solcelleanlæg. Der ansøges om en kommunegaranti til lån med en løbetid på 15 år, og Rofi-centret søger om lån til hele anlægssummen. Rofi-centret har i samarbejde med Byskov AS hentet tilbud fra Soft Control APS på installering af solcelleanlægget. Og firmaet her, det har beregnet, at solcellernes forventede levetid er 25 år, og vil give en estimeret besparelse i energiudgifter på 650.000 kroner i år 1. Investeringen vil dermed også have en likviditetsmæssig forbedring for centret og et tilbagebetalingstid på godt og vel 5 år. Lidt om økonomi. Kommunegaranti for lån til finansiering af energianlæg og energibesparende foranstaltninger vil ikke påvirke den kommunale låneramme. Byrådet har i december 2012 vedtaget principper for etablering af energianlæg ved selvejende institutioner. Som udgangspunkt skal lånet optages i kommunekredit. Garantien må højt udgøre 75%. Løbetiden må højt svare til tilbagebetalingstiden, dog maksimalt en afviklingstid på 15 år. Institutionens seneste tre regnskaber må ikke udvise væsentlige underskud og ikke have kritiske bemærkninger fra hverken ledelse eller revision. Og endelig så skal institutionen via revisor at testere, at erklæringen kunne sandsynliggøre, at investeringen uden at kommunens garantiforpligtelse må forvente at blive aktuel. Og ansøgningen fra Rofi-centret lever ikke helt op til ovenstående principper, men administrationen bemærker, at der i tidligere sager er givet dispensation vedrørende punkt 1 og 2, for så vidt angår tilbagebetalingstiden på anlægget, så er beregningen her usikker grundet uforudsigeligheden på energipriserne. Og normalt så vil administrationen anbefale, at der tages pant i ejendommen. Dog foreskriver Rofi-centrets vedtægter, at en eventuel formue kan ved foreningens oplysning kun anvendes til kulturelle eller idrætslige formål, og godkendt af en konskærende kommune, hvorfor det ikke findes nødvendigt i denne sag. Det har været behandlet i økonomiudvalget den 19. i 12. og økonomiudvalget anbefaler byrådet at godkende, at der gives kommunegaranti på hele lån på op til 3,5 millioner kroner, samt dispensation til, at Rofi-centret kan optage lån hos eksterne långiver, hvor låneperioden ligger ud over tilbagebetalingsperioden. Afviklingsperioden sættes til maksimalt 10 år, og kommunegarantien gives under forudsætning af, at lånet anvendes til finansiering og etablering af det i ansøgningen beskrevne solcelleanlæg, naturligvis. Og det skal jeg spørge, om der er kommentarer til. Det er det ikke, så det synes byrådet er en god idé, så den går vi med. Tak for det. Så kommer vi til punkt 2. 3 hedder det så. Ansøgning om kommunegaranti for lån til børnebo i Lyne. Den private daginstitution Børnebo Lyne ansøger per mail 7. oktober 23 om kommunegaranti til optagelse af lån til renovering. Børnebo Lyne har været en privat daginstitution siden januar 2007 og har plads til 35 børn, fordelt på 9 vuggestuebørn og 26 børnehavebørn. Institutionen er i en gammel forstanderbolig, som er bygget i 1960'erne, og bygningen står i nogenlunde oprindelig stand og begynder derfor at trænge til renovering og modernisering. Tag på bygningen skal skiftes, oliefyret i kælderen skal skiftes, så grupperum er nedslidt og ikke tidssvarende. Bygningen er så slidt, at gennemføres renoveringen ikke kan, der på sigt ikke fortsat drives institutionen. Og børnehavens eksisterende rammer ombygges væsentligt, og der tilføjes en helt ny tilbygning. Det er et lokalt byggefirma, der har givet tilbud på at lave renoveringen til 3.519.000 inklusive moms. Og institutionen har selv opbart og indsamlet sponsorater til noget af byggeriet, så der forventes optagelse af lån til byggeriet på 3 millioner kroner. Og lånet optages som fuld banklån, da der ikke er mulighed for optagelse af kreditforeningslån til private institutioner. Børnebo Lyne har lavet et fremtidigt budget, hvor der er afsat 120.000 kroner årligt til renter, afdrag med videre. Herefter vil der stadig være overskud. Ved låneoptagelse på 3 millioner kroner vil ydelsen være ca. 240.000 kroner om året, hvilket umiddelbart synes at kunne rummes inden for budgettet. Umiddelbart vurderes institutionen at have en sund økonomi. Og egenkapitalen er på 1,3 millioner kroner i regnskab 22, og der er ingen revisionsbemærkninger. Måske værd at bemærke lige her, at der er afsat 120.000 kroner årligt til renter og afdrag, velvidende at ydelsen altså vil være på 240.000 kroner. Bare til opmærksomhed. Lidt om lovgrundlaget og juridisk vurdering. Kommunen må godt stille en kommunegaranti til rådighed, når formålet er at drive aktiviteter, som kommunen selv måtte drive.
Rekonskjæren Kommune har ikke tidligere stillet garanti for private daginstitutioner, og en eventuel garantistillelse i denne sag vil derfor danne præcedens og kan medføre, at andre private institutioner vil henvende sig med tilsvarende ønsker. En eventuel garantistillelse vil reducere kommunens låneramme tilsvarende, da der ikke er automatisk låneadgang til dagtilbudsområdet. Og alternativt kan kommunen deponere tilsvarende beløb, der således vil fragå i kommunens disponible kassebeholdning. Og lige lidt også yderligere om Børnebo i Lyne, som aktuelt har fuld belægning på pladserne. Fremtidig belægning og dermed rentabilitet og institution og sandsynlighed for tilbagebetalelse af lånet afhænger naturligvis af befolkningsudviklingen og hvorvidt de kan tiltrække flere lokale børn, eller de lokale børn. Da kommunen ikke tidligere har stillet garanti for privat daginstitutioner, er der ingen præcedens på dette område. For frem kommunen vælger at stille garanti, så kan det, som nævnt før, medføre, at andre private institutioner ligeledes vil søge kommunegaranti. I sådanne situationer vil kommunen skulle forholde sig til lige behandlingsprincippet, og sandsynligheden for, at kommunen fremover og vil blive mødt med mange henvendelser, synes også at være reelt. Administrationen har ikke kunnet finde eksempler på andre kommuner heller, som har stillet garanti for private dagtilbud, så det er et nyt område, vi bevæger os på her. Og institutionens vedtægter indebærer ved ophør, at det eventuelle overskud skal anvendes til børnepasning i lokalområdet, men vedtægterne kan til enhver tid tilpasse institutionen uden godkendelse fra kommunen. Og det betyder, at så frem man nu skulle give den garanti her, så anbefales det at tage et tilsvarende pant, som tinglyses i ejendommen. Og administrationen kan med henvisning til mulighed for efterspørgsel på garantier fra andre private institutioner ikke anbefale, at der gives garanti. Hvis det gives garanti, vil en henvisning til, at formålet er at fastholde en allerede eksisterende institution inden for kommunens grænser, kunne være med til at bidrage til at begrænse muligheden for, hvilke private aktører, der kan søge garanti. Indstillingen her, det er, at til økonomiervalget, det er at tage stilling til, om kommunen ønsker at stille kommunegaranti over for den private daginstitution Børnebo i Lyne på 3 millioner kroner i 20 år til låneoptagelse for omtilbygning, og at der tilsvarende tages pant i ejendommen. Og at tage stilling til, om der skal opkræves garantiprovision. At en eventuel garantistillelse sker med henblik på at fastholde og udvikle en eksisterende institution, og at der i fald garantien stilles deponeres til tilsvarende beløb, som dermed fragår kommunens disponible kassebeholdning. Økonomiudvalget behandlede den her sag den 19.12.23, og flertallet i udvalget anbefaler, at kommunen ikke stiller kommunegaranti over for den private daginstitution Børnebo i Lyne. Og Christian Andersen anbefaler, at kommunen stiller kommunegaranti over for den private daginstitution Børnebo i Lyne. Og Christian Andersen har markeret sig. Værsgo, Christian Andersen. Ja, tak for det. Omkring sommerferien i 2023 blev jeg kontaktet, og jeg tror, det var fordi, altså som formand for børn og familie, har hørt, tror du, der er nogen mulighed for, at vi hernede i Lyne kan søge om en kommunegaranti? Så det ved jeg jo ikke, om det er overhovedet har lovhjem, eller om det overhovedet er en mulighed. Men da Dagbladet så senere spurgte mig lidt til det, så sagde jeg, jamen så frem det er en mulighed, at vi har lovgivningen på plads, så tror og håber jeg da, at det kan være en mulighed, at vi vil stille sådan en garanti. Men jeg kan jo ikke vide det, sagde jeg. Men selv er jeg ret positiv over for det. Og det sagde jeg sådan ud fra vores vision, kan man sige, fællesskab, hele frihedstanken og bæredygtighed. Det synes jeg, der var mange gode ting i forhold til vores vision og hele vores landdistriktssatsning og politik derudover. Siden der har vi jo drøftet, i hvert fald i økonomiudvalget, og faktisk også lidt på budget omkring det her med OPP-samarbejde, offentlig-privat samarbejde, og i det materiale, vi har fået udsendt, der er der faktisk nogle kommuner, der nævner det som en del af det der OPP, ikke lige med, at man stiller en kommunegaranti, men det med, at vi rent faktisk oplever rundt i kommunerne, at der er nogle private aktører, der varetager en opgave til glæde for borgerne. Og det synes jeg er meget positivt, at vi også her i Ringkøbing Kommune har mange forskellige tilbud, både kommunale og private. Der er ingen tvivl om, det tror jeg, vi er enige om her i byrådet, at for børn og børnefamilier, der betyder afstand til pasning ret meget. Og her i det her tilfælde, der er der altså et privat tilbud, som opstod, da vi lukkede et kommunalt tilbud. Der har det jo været med til at sikre, at borgerne i den sydlige del af Ringkøbing Skjern Kommune ikke har alt for langt til at transportere deres børn. Og det tror jeg også, vi kan være enige om, at det er jo egentlig en god service, som vi ser med positive øjne på.
For os i KD, vi har drøftet det jo også her i gruppen, der er det ret afgørende, at den her institution ikke ligger i en sådan større by, hvor der i forvejen er et kommunalt tilbud, men at det netop ligger i en mindre by, hvor der ikke er et kommunalt alternativ. Derfor er vi faktisk heller ikke så bange for hele tanken om at kunne understøtte det her med en kommunegaranti i forhold til den præcedens, der bliver omtalt i sagsfremstillingen. Fordi der vil man kunne vurdere det fra situation til situation. Hvad er forholdene her? Hvad er geografien her i en givet tilfælde? Det mener vi godt, vi kan forholde os til fra gang til gang, hvis der måtte komme andre ansøgere. Så har der i økonomiudvalget også været noget fokus på økonomien i det her. Og det har jeg da også prøvet at kigge noget ind i, og jeg har også været i kontakt med institutionen dernede her efter økonomiudvalget. Og i går aftes der sendte jeg noget rundt, som jeg fik tilsendt, hvor man prøvede at lave et budget for 2024 og skriver, hvad er det for, hvordan finansierer man rentebyrden fra det nye lån. Og det fremgår så med lidt ændrede tal. 120.000 står det sagsfremstillingen. Jeg tror, der står 169.2 i det nye. Men det er også sandt, at der mangler stadigvæk en forklaring på, hvordan bliver der afdraget på lånet. Og det har jeg spurgt lidt til. Der er forklaringen, at man søger nogle fonde, og at man faktisk har en likviditet PT, som man mener kan bidrage til det. Det har de ikke kunnet nå at sende ind og ligesom komme med en forklaring på. Og derfor har jeg egentlig også lyst til at lægge op til her, at vi sådan får en principiel snak om, er det her en god idé at gå med, hvis vi ser, at der er en bæredygtig økonomi? For hvis vi synes, det er en principielt god idé, og ikke nødvendigvis lader det falde på, om økonomien er helt på plads, så vil min anbefaling faktisk være, at de får mulighed for at fremsende det reviderede regnskab fra 2023, og en yderligere forklaring på, hvordan vil de klare finansieringen af afdragene, og ikke kun rentebyrden. Og det er jo sådan den principielle del, altså kan vi være med til at understøtte landdistrikterne og det frivillige initiativ ved at stille en kommunegaranti? Vi skal godt nok deponere de 3 millioner. Løber vi en risiko? Ja, ellers hedder det ikke en garanti. Det gør man jo altid, når man stiller en kommunegaranti. Men de har trods alt drevet institutionen i 17 år dernede. Så de børn, som der gik der i sin tid, er jo blevet voksne nu og har haft glæde af det. Og der tænker jeg faktisk og håber, at der kunne vi være med til at booste noget i et område med en minimal risiko. Så jeg vil egentlig bare opfordre til, at vi får sådan en mere principiel drøftelse af det. Og hvis der så er enige om at gå videre med det, at vi så beder borgmesteren om at egentlig trække et punkt tilbage til næste måned. Tak. Tak for det, Christian Andersen. Der ligger flere ting i sådan en sag som den her, og det ene, du har lidt inden forbi det, Christian, og det vil jeg ikke gøre en hel masse ud af, men det er jo økonomien. Og det er rigtigt, der er afsat 169.000 i andet her, det er lige det, der skal bruges. Og derudover, så skal der afdrages, og det koster 150.000 om året, og der afdrager 3 millioner over 20 år. Og der er et overskud på 126.000, så kan jeg også godt regne ud, så er der en manko på 24.000. Så kan det godt ske, det er dem, man tager af den kassebånd, man har, og det kunne også godt give god mening. Men modsat, så skal der også en stor kassebånd til for at gøre afdrag. Lidt overskud skal der også være på den daglige drift, så der kommer andre ting undervejs, der også skal klares. Så skal man afdrage hele gælden på de 3 millioner via den beholdning, man har, så skal der være en god beholdning. Den skal være 3 millioner. Det er den ene del af det. Den anden del af det, det er jo, at der var i byrådet, tænker Niels Rasmussen, vores gode kollega her, han var med til at tage beslutningen i sin tid, han sagde i Egebad byrådet, og besluttede, at den børnehave, der var oppe i Lyne, at den skulle, eller nede i Lyne, den skulle lukkes. Det var en strukturforandring, man besluttede der. Og så sker der det, at der er nogen, der tager en initiativ, det ser vi jo ofte, og det vil jeg gerne sige, det er billigere, det har virkelig stor veneration for, det er faktisk det handler om. Men der er sådan nogle, der tager initiativ, og så opretter de en privat børnehave dernede. Og når vi så efterfølgende skal til at skyde garantier og andet ind, for at man kan drive den private børnehave, så får vi det lidt svært også i forhold til de beslutninger, vi engang imellem tager, i forhold til struktur og andre ting. Så jeg synes, den er lidt mere kompleks end som så. Med det så vil jeg give ord til Niels Rasmussen. Værsgo, Niels.
Ja, det var da godt, borgmesteren mindede mig om en beslutning tilbage i Eva Kommunes tid. Jeg har desværre glemt den, men selvfølgelig stoler jeg på, hvad borgmesteren siger. Der kommer jo aldrig et forkert ord ud af den mund. Det kan godt være, at vi ikke altid er enige om tingene, men sådan er det. Ej, men det her, det handler jo også om et lighedsprincip. Det handler om, at vi er én kommune, og vi må bakke hinandens eller de kommunale institutioner op omkring det her. Jeg tilkendegav på økonomiudvalgsmødet, jamen hvis der ikke var den daginstitution i Lyne, så er der plads i Odum, så er der plads i Bork, så er der plads i Tarm. Altså det her, det drejer sig om, hvordan vi får kommunens egen økonomi til at hænge sammen så godt som muligt for institutioner. Og så blev jeg, det burde jeg måske have observeret, det med afdraget. At der ikke ligger noget mere præcis i forbindelse med en ansøgning om, at man kan afdrage med de og de intervaller. Det har vi jo set i det foregående punkt, at der er der en klar aftale med, hvordan det kan afdrages. Det har vi ikke i det her. Og så kan vi skyde det ud til fonde. Jamen, hvis de ikke får de fondsmidler, hvad så? Hvad så? Altså, der er for mange usikkerhedsmomenter. Og som næsten altid, så er jeg fuldstændig enig med borgmesteren i, at det her, det kan komme til at danne præcedens fremadrettet for, så kan man jo komme i tanke om noget, hvis vi nedlægger noget der, så vil de oprette deres egen, og hvis de så ikke kan få det til at hænge sammen. Og ikke fordi vi skal tale om befolkningsudvikling. Det er jo ikke et af de områder, der vækster, og vi er garanteret, at der er børn de næste 20 år. Nej. Tak for det, Niels Rasmussen. Så i forhold til det med udviklingen, så kan jeg bekræfte, at du siger, at lige nu den er gået tilbage med 1% over de sidste, fire år. Så det er ikke en stor bevægelse, der sker, men der sker dog en bevægelse. Hvor Tarm til gengæld er den by, nu kommer jeg ud på noget. Den er faktisk den by i hele kommunen, der har vækstet mest. Det var bare lige til her for dig, Niels. Det kan jeg sagtens forstå. Så fint nok med det. Men Jesper Lærker har bedt om ordet. Jeg har bare lyst til at sige, altså, og det... Det er fair nok, hvis I afskriver Lyne nu. Det må jo stå for jeres regning, men jeg synes faktisk ikke, det er helt sådan. Det er ikke der, jeg har lyst til at være. For mig, der betyder det også noget, og jeg ved godt, at vi snakker private daginstitutioner her, men for borgerne, der er det stadigvæk en service. Altså, det er stadigvæk en kerneservice at få passet sine børn. Og om det så er en privat daginstitution, der gør det, eller om det er en offentlig, det tror jeg faktisk ikke rigtig, borgerne de sådan har den helt store oplevelse af forskellen. Så... præcedens eller ikke præcedens, så mener jeg faktisk, at en privat daginstitution i Lyne, den løser en del af den kernevelfærd, som vi som kommune måske skulle løse. Jeg synes, der er langt fra Lyne til Odum, Bork, Tarm, specielt hvis du arbejder den modsatte vej. Tak. Tak for det. Bare lige for at være helt fast i kød på det, så er jeg blevet oplyst om, at der er 6,3 km til den nærmeste daginstitution fra Lyne. Men ellers så anerkender jeg, det du siger. Jeg ser bare nogle andre udfordringer. Carsten Bjerg, værsgo. Tak for det. Nu er jeg jo for nogle år siden uddannet skolelærer, og har også undervist i skole. Og noget af det, vi altså, i hvert fald med tiden lærte, det var, at når man skulle behandle børn ens, så skulle man behandle dem forskelligt. Fordi at de har forskellige forudsætninger, forskellige baggrunde, forskellige udgangspunkter. Og jeg tænker ikke nødvendigvis, at man altid behøver at behandle alle ens for at behandle dem ens. Så derfor så er heller ikke så nødvendigt for den her, eller bekymret for den her præcedens snak. Jeg tænker godt, at der kan være gode argumenter for, at man behandler en fri institution på en måde, og en anden fri institution på en anden måde. Og det kunne eksempelvis være økonomi. Så tænker jeg også, at der bliver sagt, at det handler om økonomi, og for mig der handler det kun om økonomi som nummer to. Altså det handler om de der 35 børn, der går i Lyne, i daginstitutionen der. Og jeg tænker, at det er dem, vi skal kære os om først. Og der synes jeg, det er en lille risiko at løbe for at kan skabe et godt tilbud til de 35 børn, som bor i Lyne. Og jeg synes, jeg kan ikke helt se risikoen ved, at man giver den en måned mere, at man får klargjort og omkring økonomien, så at man har noget mere grundlag at træffe en beslutning ud fra, hvis vi nu er enige om, at det er det bedste for de børn, og stadigvæk skal have deres dagtilbud i Lyne. Så jeg kan ikke se risikoen, og jeg vil anbefale at gå med Christians indstilling i forhold til at udskyde en måned mere, og så
hvis man tænker, at det er godt for børnene, at så få klarlagt de økonomiske forhold i forhold til afdrag. Ja. Ja, så skal jeg lige forstå helt præcis, inden jeg går over til Henrik, inden jeg giver over til Henrik Hammelsvang, og du kan så melde ind efterfølgende Christian Andersen. Er det et ændret forslag, du stiller, eller hvad er det? Men værsgo til Henrik godt. Jo, det må han godt. Værsgo, Christian. Som jeg sagde, så kunne jeg godt tænke mig nogle sådan, tilkendegivelser af det principielle i det her. Fordi jeg er jo jeg er fuldt indforstået med, at hvis byrådet, hvis der bliver fremlagt en bæredygtig økonomi, hvor renter og afdrag passer, og man ligesom kan tro på, at det her det kan passe ud i fremtiden, og så alligevel tager den af bordet om en måned, så kan man lige så godt gøre det nu. Men hvis der er et flertal i byrådet, der har en idé om, de skal have en chance, hvis de kan fremlægge, hvordan de vil afdrage på deres lån, så er det rigtigt, Hans Østergaard, så er det et ændringsforslag til at give dem den måned for at lægge det frem. Og så ved jeg godt, altså der er ikke nogen, der lover noget i dag med det. Det er jeg helt med på. Men så har de dog trods alt fået den ekstra omgang. Tak. Tak til Christian Andersen. Så værsgo til Henrik Hammelsvang. Tusind tak. Ja, for det er sådan ligesom den sagsfremsætning, den folder sig næsten ud nu, både i går aftes og nu her, med lige pludselig er der nogle afdrag på og noget. Så jeg tænker, det her, når det nu er sådan lidt en principiel beslutning, så tænker jeg, at det er... Den tænker jeg ikke, vi kan lige stå og tage her, fordi jeg ser noget principielt i det, vi lukker op for den helt store ladeport. Altså, vi har 10 private institutioner her i kommunen, vi har 10 friskoler, vi har 11 efterskoler. Hvor er det, vi stopper? Vi har over 100 dagplejere, hvis der er en, der mangler 100.000 til et lille rum, hvor er det vi, så synes der er noget principielt, vi skal ind og kigge på. Og så er jeg lidt ked af, Jesper Lærke, at du bruger det med, at vi afskriver lyne. Det er jeg lidt ked af. Nu er jeg kommet ned på friskolen dernede, og hvis der er en by, der er noget krudt i, så er det lige nøjagtigt lyne med friskole og en brus, der lukker, og så kort efter, så er din købmand, i hvert fald butikken stående, så synes jeg ikke, vi afskriver, men jeg synes, vi er nødt til lige at tage en principiel beslutning om det her, så det ikke sådan bliver fra gang til gang, fordi hvor er tæt på, og hvor er tæt nok til, at vi kan og ikke kan. Så, men det er ikke det der med det rendende afdrag, jeg synes, der er det store spørgsmålstegn, der hænger lidt og svæver, så derfor, medmindre du har noget helt nyt, så lad stemme nej. Tak til Henrik, og værsgo til Dan Jørgensen. Tak. Jeg hører jo to ting i det her. Dels det at skal stille en kommunegaranti, men så også det her principielt i, at det er en privat udbyder. Men jeg kan jo se, at kommunen har jo før givet nogle garantier i noget, der måske har sagt et og har vist noget andet. Nu vil jeg lade være med at nævne navn på det. Dernæst så jeg synes, det er på tide, at vi viser, at vi godt vil den private sektor noget mere. Og at vi går med det her. Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt, at Christian Andersen han fremlægger på den her måde og kommer med den indstilling, og jeg kan kun være rigtig, rigtig enig. Tak til Dan Jørgensen, og værsgo til Niels Hodgsen. Ja, jeg var egentlig også lidt ked af det der med at afskrive Lyne. Altså Lyne er jo en del af Ringkøbing Skjern Kommune. Og har vi et tilbud i Ringkøbing Skjern Kommune til borgerne i Lyne? Ja, det har vi. De skal bevæge sig. Jeg er ikke så præcis, men da vi sad på økonomiudvalgsmødet, så tænkte jeg, jamen det er måske en 5-7-8 kilometer. Men sådan er det jo også for nogen, der benytter sig af tilbud inde i vores centerby, der skal bevæge sig den strækning for at bruge det tilbud. I SF der handler det her også om fællesskab, at vi er en fælles kommune, og så benytter vi os af de der tilbud, som vi giver i Ringkøbing Skjern Kommune. Og det er ikke urimelige afstande, der er der. Ja, det kan man jo så synes, at det er. Men jeg synes lige så godt, vi kan afgøre det her og nu, fordi at det vil, som vi tidligere har nævnt, komme til at danne præcedens fremadrettet. Så lad os lukke den her og sige, det kan vi ikke acceptere. Tak for det, Niels Hartsen. Og det er anden runde, vi er i gang med her, så med det så vil vi give ord til Christian Andersen. Ja, som jeg forsøgte at sige i mit indledende oplæg, så er vi vel alle sammen af den opfattelse, at jo kortere man kan have, jo større er trivslen, og jo større en service yder vi. Og her er faktisk en institution, som har fungeret i 17 år. Og det er også det, jeg tænker lidt i forhold til det, du siger, Henrik, at
kan vi risikere, at der er nogen, der så lige kommer og beder om et eller andet, og de har haft institution 3, 5, 7 år med dalende elevtal og sådan noget. Jeg synes, den her sag viser, de har faktisk kunne køre en institution. Så kan man altid diskutere og sige, hey, skulle I ikke have lagt 150.000 fra om året igennem de 17 år? De har haft lidt løbende vedligehold, men ikke i den størrelsesorden. Det ønsker de nu, og jeg læser også sagsfremstillingen sådan, at hvis der ikke sker et eller andet i Lyne, så bliver det vanskeligt at drive daginstitutionen dernede fremadrettet. Og det er i det lys, at jeg synes, vi skal have mod til at sige, selvom der er, som du siger, så og så mange private institutioner, så er det her ikke en åbning for alle og enhver. Det er noget byrådet, et ansvar, vi tager på os, i forhold til også at sige, hvor er der ligheder, hvor er der forskelle. Og der tør vi godt at være first mover på den, i Ringkøbing-Skjern Kommune. Det gør vi i hvert fald i KD. Og så vil jeg bare endnu en gang sige, jeg håber byrådet vil være med til, hvis det er økonomien, det strander på, at man giver dem en ekstra omgang. Tak. Tak til Christian Andersen. Det der med ligeretsprincipper, altså jeg tror, det er noget, man kan se sådan delvis alvorligt. Sådan der er frit valg på alle hylder til, vi kan tage de valg efterfølgende, når først vi åbner op for, at man kan yde de her garantier til de institutioner. Det er mit indtryk. Vi går til nu til Søren Elbæk og derefter Marie Kamp. Ja, tak.